var skadet, og Lewandowski havde vi gerne set spille her, må ikke han, når det kommer til stykket, men det er jo suveræne spil, og de kan klare den. Men det er et bryggehold, som... Stjernen kan slå hurtigt tilbage. Barcelona. Bold på tværs. Bliver det 1-1? Det gør det! Sikke en fodboldkamp, det her! Målscorer Ferran Torres. Yamal. Godt lavet. Får den igen, så kommer indlægget. Han har lidt øjne med mig. Barcelona styrer det hele, styrer tempo, boldbesiddelse. At han bliver instant. Jeg var overvejet lige kort, om han ville komme ud og tage det, men det er selvfølgelig også Riske Business. Ja, men ja, det er sjovt, du siger, fordi jeg føler lidt, at han tager en position. Torres lægger der, men Yamal kan komme ind til afslutning. Yamal. Ja, det er smart, hvad sker det her? Til Coutinho. Klapper den på tværribben. Så tæt på. En ny udligning fra FC Barcelona. Som hedder altså 16 ud af 16 sejre efter de vandt i går i Paris. Det er voldsomt. Også voldsomt valg, men Yamal kan lave, så kom der et frispark og kort. I øvrigt også. Så var produceren dommet ind med gul til 16. Altså de Edika, der kom i bogen. Ja. Yamal igen. Ny duel med Says. Bold for Rashford over til Yamal. Flere omgange. Det kan godt spille det her. Kunne det gå den anden vej? Det kunne være interessant. Det er ved at spille sig varmt nu. Yamal bold på tværs. Smart det her. Lamine Yamal. Farvel over. Tak, siger han. Og det er en god mulighed det her. Keeperen lidt på mellemhold, og så bliver det ind. Med under kontrol, og så går det ellers afsted modsat. Og fange Lamine Yamal, der nu vil ud at løbe med Brandon Speciale. Smart med, så gør de rigtige ting. Sæt de rigtige første gang. Rashford, fortsat Rashford, ja, rammer nærmest der, men så er det jo scoret her, eller hvad? Nej. Lamine Yamal. Sprøjt lidt ny medicin ind i sit mandskab. Det bliver altså en lang halv time det her, hvis det her det er kamp. De ligger og lurer på at kunne komme til afslutning. Yamal danser sig igen. Fantastisk mål! Det er simpelthen en scoring fra aller øverste hylde. Du kan ikke bruge ham nu jo. Stærk aflevering også. Jeg er med på, hvis man er... Selv måske at slå et indlæg. Hvor på mål i stedet. Ganz træt spiller hen på det her hold. Bænkskift bakke. Yamal kommer i feltet. Lige før. Yamal. En elastik på Says. Fortsat Yamal. Ping-ponger lidt rundt derinde. Smart aflevering. Det bliver svært for Brygge det her. Absolut. Og så går han igen. Yamal igen. Lige ved det giftigt af mål. Scoring i egen kasse. Og 3-3 på Jan Breidel Stadion. Og er det ham her, der havde glædet sig? Ja, for pokker. Det har altså været, en vanvittig fodboldkamp. Han finder på en genialitet. En i straffesparksfeltet med ham fortsat. Lamine Yamal, der klokler sig igennem. Hvis det havde været ude på banen mellem markspillere, så ville